Hej, mit navn er Michael Vestergaard. Jeg arbejder for Anders Petersen Automobiler. Jeg skal ud og trille en tur i en ny Space Dark. I kommer med. Hej. Jeg er ude og køre i et fantastisk tilbud. Vi har lige øjeblikket. Vi har nogle lagerbiler. Nogle Mitsubishi Space Dark med en masse udstyr. Automatisk klimaanlæg. Bluetooth, fartpilot, læderret, nøglefri døre, fine alufælge. Og på de kolde dage, der er den også sædevarme. Bilen har selvfølgelig 4 alruder, 5 døre. Behageligt at køre i. Ganske økonomisk. Dejligt tilbud. Lige nu, 104.900.